Velkommen til den her lille intro omkring alt det udstyr, som kan være rart at bruge her, når du skal lave yin yoga. Yin yoga handler rigtig meget omkring fundament, især yin power, og du sidder ofte i mange af øvelserne på dine hæle. Det kan være en udfordring for mange, især hvis du ikke har prøvet det så tit. Men der er masser af muligheder for at kunne sidde rart og komfortabelt på dine hæle. Den første udfordring for nogen kan være anklerne. Her kan det være rart lige at rulle et tæppe. Bare en enkelt kant. Sætte der oven på tæppet. Sætter jeg lige med siden til. Så at anklen ligger hen over rullen på tæppet. Og oversiden af dine fødder hviler på resten af tæppet. Allerede her får du en lindring og en støtte til dit fundament, til dine ankler. For nogen kan det være en udfordring med hensyn til knæene. Så kan du bruge en pude og placere den mellem dine balle og dine hæle. Og få noget højde på, noget mere plads ind i dine knæhæser. Det er ikke altid, at en pude er nok. Det kan også foldes en enkelt gang måske. Det kan også være rart måske at bruge blokkene. Så hvis du har 2 blokke, kan du komme op og sidde på dem stadigvæk med knæene, der peger lige frem. Og op og sidde på blokkene, og her vil du også få et mindre pres ind i dine knæhaler. Du kan selvfølgelig bruge kombinationen med tæppet under anklerne, samtidig med blokkene. Og allerede her vil du højst sandsynligt kunne mærke, at der er mindre pres, og du kan sidde, så du netop kan sidde med en lige rak ryg. Og arbejde med dit fundament. Hvis du ikke har et par blokke, så kan du også bruge et par tykke bøger. De er nogle gange, især hvis de er hårdt bindt, så vil de også nogle gange være nok at kunne sidde på. Så du får noget højde. Bøger, måske sammen med et tæppe. Op og sidde. Det var lige sådan en hurtig introduktion, så når du laver yin yoga med mig, så have altid et tæppe, et par blokke, tykke bøger og en pude til stede. Så vil du være godt hjulpet til de fleste øvelser. Jeg håber vi ses.